Dansk for ukrainere, lektion 8. Vi spiller tennis hver fredag. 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 Efter lørdag kommer søndag. Efter lørdag kommer søndag. Efter lørdag kommer søndag. Efter lørdag kommer søndag. Jeg har travlt i denne uge. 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 Vi ses i næste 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 uge. Der er 7 dage i en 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 uge. Der er 4 uger i en måned. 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 Der er 12 måneder i et år. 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 De giftede sig for 3 måneder siden. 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 Hun har boet i Danmark i mange år. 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 Ventede du længe? Ventede du længe? Ventede du længe? Ventede du længe? Jeg ventede i 10 minutter.
Jeg ventede i 10 minutter. Jeg ventede i 10 minutter. Jeg ventede i 10 minutter. En og 60. 72. 61. 72. 61. 72. 61. 72. Tillægsord træt i ental og flertal. Tillægsord. Ental. Flertal. Jeg er træt. Jeg er træt. Du er træt. Du er træt. Han er træt. Han er træt. Hun er træt. Hun er træt. Vi er trætte. Vi er trætte. I er trætte. I er trætte. De er trætte. De er trætte. Jeg er træt. Du er træt. Han er træt. Hun er træt. Vi er trætte. I er trætte. De er trætte. Spørgsmål. Ja. Nej. Er I glade? Er I glade? Ja, vi er glade. Ja, vi er glade. Nej, vi er ikke glade. Nej, vi er ikke glade. Er de tørstige? Er de tørstige? Ja, de er tørstige. Ja, de er tørstige. Nej, de er ikke tørstige. Nej, de er ikke tørstige. Trætte. Trætte. Glade. Glade. Tørstige. Tørstige. Lav spørgsmål. Tørstige. Glade. Fra Ukraine. Mennesker. De. Trætte. Her. Disse. I. Er de tørstige? Er de tørstige? Er I trætte? Er I trætte? Er de fra Ukraine? Er de fra Ukraine? Er de trætte? Er de trætte? Er I glade? Er I glade? Er de her?
Er de her? Er I tørstige? Er I tørstige? Er I fra Ukraine? Er I fra Ukraine? Er I her? Er I her? Er disse mennesker fra Ukraine? Er disse mennesker fra Ukraine? Vi spiller tennis hver fredag. Vi spiller tennis hver fredag. Efter lørdag kommer søndag. Efter lørdag kommer søndag. Jeg har travlt i denne uge. Jeg har travlt i denne uge. Vi ses i næste uge. Vi ses i næste uge. Der er 7 dage i en uge. Der er 7 dage i en uge. Der er 4 uger i en måned. Der er 4 uger i en måned. Der er 12 måneder i et år. Der er 12 måneder i et år. De giftede sig for 3 måneder siden. De giftede sig for 3 måneder siden. Hun har boet i Danmark i mange år. Hun har boet i Danmark i mange år. Ventede du længe? Ventede du længe? Jeg ventede i 10 minutter. Jeg ventede i 10 minutter. 61, 72. 61, 72. Ugens dag. Repetition. Mandag. Mandag. Tirsdag. Tirsdag. Onsdag. Onsdag. Torsdag. Torsdag. Fredag. Fredag. Lørdag. Lørdag. Søndag. Søndag. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag.